Morstemme, mærk mig. Mærk min fod mod din inderside. Morstemme, læg din hånd mod din yderside og mærk min fod mod din inderside. Hvorfor bliver dine lunger så stille, når jeg sparker? I dit fostervæskehav omslutter varmen min krop og gør den tung, tryg. Hvorfor er jeg alligevel urolig? Morkrop, du er ikke nok. Morkrop, jeg er mere end bare en krop. Jeg behøver mere end din krop. Morstemme, mærk mine hænder, mine arme. Men hvordan er det, du bruger din krop som et værn mod mig? Morstemme, jeg kan ikke udholde, at du holder mig ude ved at isolere mig herinde. Herinde i min krop er der pludselig blevet så trængt. Der er flyttet en lille salamander ind. Den har invaderet mit rum og smidt sin egen del overalt. Og det var mig selv, der lukkede den ind. Jeg troede bare, at det ville føles naturligt. Jeg vidste ikke, at det ville gøre mig til en hjemløs i egen volumen. Den lille salamander går ture op og ned, rundt og rundt inde i mig. Gider ikke engang at følge tyngdelov. Når det sker, tør jeg slet ikke trække vejret. Den er en fremmed. En følelse fremmed, som noget, der ikke har tilknytning til mig. Er jeg fejlkodet? Eller er det en fejl at tro, at min krop er mit hjem? Jeg elsker den lille salamander. Men at dele mit hjem, min krop, reducerer mig fra et menneske til en bevægelig beholder. En indefra udfyldt vandballon. Og jeg bliver bange for ikke at være vandballon nok. Jeg bliver bange for at briste. Måske ender jeg med at briste på grund af hjemvejer. Har du hjemvejer, lille skat? Kan du ikke høre, at dine ord reducerer din krop til en skal? Du er din krop. Kemiske forbindelser formet til et vidunder. Og al den kemi kom oprindeligt udefra, som hos din salamander. Din salamander er bare en lille del af al verdens stjernestøv, dinosaurvuld og vulkanaske, der samler sig inde i dig. En dag vil I gå i opløsning igen, som jeg gør, nu hvor mit hjerte ikke længere slår. Det du betragter som dit hjem, din krop, vil blive spredt, du vil befinde dig i havet, i luften, i jorden, inde i andre organismer, ude i rummet, som en del af en stjerne, og da vil du være alt andet end menneskelig. Jeg bliver til verden igen. Lige nu. Intet føles fremme mere. Alt føles som hjem, som en krop. Alt føles som mig. Så hvilket hjem er det egentlig, du savner?